Jeg vil sige, hvis der er mange piger i klubben, der har den samme alder, og måske også drengene på samme alder, hvis de har et rigtig godt lille sådan junior netværk, så er det jo fint, at hun kommer til træning. Fordi jo før de lærer de der helt basale ting i golfsvinget, jo bedre bliver det, og jo større chancer er der for, at der ikke er alt for meget rod, når hun bliver ældre med svinget. Så hvis der er det på plads, og du synes, det virker både hyggeligt, og der er en god juniortræning, træner, så synes jeg sagtens, du kan gøre det. Ellers så er du bare ud og lege, og ud og tulle med hende, og komme ud og spille lidt golf, for når hun ikke gider, og vil hellere være lede efter en Marie Høne, så det er det, hun gør. Altså, det er helt klart min indstilling til de helt små, altså. Ja, altså det håber vi jo lidt på, at jeg kan gå ind og få den der mentorrolle, altså at der er nogen, der ser lidt op til det, jeg har lavet i min golf, og så kan man bruge det til at få endnu flere til at have lyst til at spille golf. Men det er klart, altså når man har en profil som jeg har, så burde vi jo i hvert fald nok bruge den ind i Dansk Golf Union, når det er jeg nu er der. Jamen, det er et meget godt spørgsmål. Altså, jeg vil sige, at jeg prøvede at opdele mit lange spil og mit korte spil med det samme. Altså intensitet og timemæssigt. Altså, så jeg trænede måske teknisk, tror jeg, de sidste par år, sådan 4 timer, 5 timer. Men det var så også med fuld koncentration, og jeg forsøgte at være til stede, når jeg skulle være der. Og så havde jeg fysisk træning, men det havde jeg måske ikke så meget af, som man sådan ser i dag. Men måske 4 gange om ugen eller sådan noget med noget fysisk pas. Og så kørte jeg nok 1,5 times mental træning om dagen. Så prøv at følge op på en hverdag, ikke? Sådan 8 timers arbejdsdag. Jamen det kan man jo gøre ved, at man gør noget ud over det sædvanlige, altså at man gør noget ekstra ordinært, at man måske stiller ham nogle flere spørgsmål og siger, hvor tænker du egentlig, jeg er nu i mit spil, og hvad skal jeg forbedre mig på? Altså man virker mere interesseret i, hvad det er, man vil, altså hvad vil man med sin golf? At man stiller ham nogle spørgsmål, i stedet for at sige, jeg synes du undgår mig, så hellere gå ind og sige, hvad synes du, jeg skal gøre her for at blive endnu bedre osv. Jeg træner på det, og det er en god måde, eller skal jeg putte noget mere på? Jeg tror, at hvis man skal lære at modstå et pres, så skal man vide rimelig meget om sig selv, hvornår er det, man bliver presset, og hvorfor. Altså, hvad er det, der gør, at jeg bliver presset i nogle forskellige situationer? For man er jo ikke presset i alle situationer. Der vil altid være nogle situationer, du ved, her har jeg altid lidt ubehag, eller her får det sgu skidt, her bliver jeg for presset ud over kanten. Så det handler om at gå ind og finde de områder, og så arbejder man med det for, at man kan modstå det pres. Men jeg vil også sige, hvis jeg kigger tilbage på min karriere, så er der jo altid nogle områder, man aldrig helt får arbejdet igennem. Fordi det ligger så dybt forankret i en inderst inde, ikke? Men det handler om, at man er lidt tro mod sig selv, og man finder ud af, hvad er det for nogle punkter, hvor jeg bare kan mærke hver gang, der bliver presset, og så se det lidt i øjnene. Altså se det der spøgelse i øjnene, som jeg godt kan lide at sige. Altså i 2010, i 9 efteråret, der kvalificerede mig til LPGA-turen for at kunne spille der i 2010. Og der havde jeg jo spillet der i 4, tror jeg det var. Det var i 4. Og der havde jeg det jo rigtig skidt derovre. Jeg synes, det var forfærdeligt at spille derovre og sådan noget. Men der havde jeg det også på en eller anden måde, inden jeg skulle slutte det hele af. Jeg tænkte, nej, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at jeg skal slutte min karriere af og ikke have følt mig okay tilpas at spille over i USA. Så derfor så kvalificerede jeg mig der og spillede i 10 på LPGA-turen. Og det gjorde jo, at jeg så mit spøgelse i øjnene, og at jeg havde det rigtig fedt med at være over det pludselig. Jeg synes, det var ok, fordi det der med, at man fejler, men at man tager tingene op, og man prøver at gøre det bedre næste gang, det er det, man bliver stor af.
Altså, det jeg oplever i hvert fald med de asiatiske spillere, det er, at de har jo hele deres familie med. Så jeg tænker, at det sociale vægt er alligevel rimelig højt, men de er jo ikke så meget sammen med alle de andre spillere. Jo, måske de andre koreanere, kan man sige, og nok dem, der er den største portion af spillere på LPGA-turen. Og de bruger tid sammen og sådan noget, så det sociale mener jeg bestemt er en stor faktor for dem, og pludselig har hele familien med ud. Det der jo gør, det er lidt, at de har den her store opbakning, og det er lidt knald eller fald for dem, om de klarer sig eller ej. Så derfor så er der jo nok lidt mere rundsav på albuerne, og der er lidt mere sådan, det her, det skal jeg lykkes med. Og derfor bliver de også bedre, tror jeg, mange gange, fordi det er det, der er fokus på, og det skal jeg lykkes med det her. Jamen, det gør jeg ved, at jeg forbereder mig rigtig godt. Altså, ser på, hvordan skal den her golfbane spilles. Hvad er det for nogle slag, det kræver? Hvad er det for nogle tanker, jeg skal have fokus på derude? På nogle forskellige huller, der kan trigger noget i mig, som gør, at jeg har ubehag ved et hul. Eller der kan også være nogle huller, hvor jeg ved, hold op, dem her, den kan jeg rigtig godt lide. Så dem skal jeg bare ud og angribe. Så jeg går ind og laver en analyse af golfbanen hver gang, for at kunne være bedst mentalt forberedt. Ja og nej. Altså, jeg vil sige, jeg vidste jo, at nu skulle jeg stoppe, og det var jo ved modet også jo. Men jeg havde forberedt mig ret meget op til den her turnering. Så jeg følte mig super forberedt, da jeg kom derned. Jeg havde sådan meget på fornemmelsen at tænke mange scenarier igennem, hvordan vil jeg have det, du ved, når de sidste huller kommer og så videre. Men samtidig var jeg også sådan meget, jeg ville blive rigtig ked af det, hvis det var, at jeg kun spillede to runder. Altså at man mistede cuttet. Så stadigvæk synes jeg ikke, jeg var afslappet, fordi jeg var stadig presset stadigvæk mig selv til at gøre det yderst. Jeg synes, at i mindst jeg kunne få lov at slutte af med fire runder, for det synes jeg godt nok, det ville være rigtig super ærgerligt. Og jeg var også nervøs til sidst, fordi så blev det jo også sådan noget med, nu er jeg så tæt på, at kæft, kunne det være fedt. Så derfor så ville jeg jo også rigtig gerne vinde, så jeg pressede mig selv til det sidste. Altså, det var egentlig først det sidste potrøg i, at jeg blev så glad, og man bare tænkte, fedt, var det kanon at slutte af sådan her, ikke? Det var en af de svære, men jeg vil sige, hvis man har styr på sine rutiner, altså hvis du ved, hvad dine rutiner, hvordan de skal være, jamen så har man jo generelt en ro i sin krop. Så det er i hvert fald punkt 1. Plus der er jo selvfølgelig en masse øvelser, man kan lave, både med tempo og balance og tension i din krop. Sådan så du er noget, du træner i hverdagen, så du ved godt, nu kan jeg mærke, at nu begynder at svinge lidt for hurtigt. Hvordan kan jeg gøre det anderledes? Så du hele tiden har en bevidsthed om, hvilket tempo i svinget er det bedste for mig, når jeg er under pres for eksempel. Så det er noget, du kan træne op. Jamen altså, nu er vi jo ret mange golfspillere i min familie. Vi er jo 5 professionelle med mig selv. Så det med golf, det er jo lige så normalt, som hvis folk går ud og spiller fodbold, eller hvad ved jeg. Så det er sådan meget normalt i min familie, der spiller man bare en masse golf. Og hvordan jeg fandt ud af, at jeg skulle spille golf, var helt, fordi jeg ikke gad at gå i skole. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg så, hvis jeg ikke gider at gå i skole, og jeg får ikke rigtig lavet min lektie, så kan jeg ikke rigtig følge med, og hvad skal vi, og hvad skal vi gøre, og sådan noget. Og så var der jo den her dør, der var åbnet til, at man kunne blive professionel, og man kunne spille på kvindernes europatur, og der var ok penge i det på det tidspunkt, og så videre, så videre. Og jeg kunne få nogle sponsorer, og sådan noget, og sige, det er da den vej, jeg går. Og så må man bare prøve det af. Og så endte det jo så med, at jeg blev derude i 15 år. Men man ved jo ikke, altså man ved jo ikke, om man bliver god til noget. Man kan jo kun prøve i hverdagen at hele tiden optimere sin træning, optimere sit spil, sin mentale kunde, fysiske og hvad man ellers har. Altså, det er den eneste måde, man sådan ligesom kan man sige, prøve at skabe vejen for succes. Men man ved jo aldrig rigtigt, om man bliver rigtig god til det. Udover at jeg selvfølgelig kunne se,
at jeg kunne måske noget mere end nogle af de andre piger kunne på min alder. Jamen altså, nu er det jo ikke kun mig, der skal nå de her ting her. Nu er vi jo et trænerteam, der skal nå de her ting. Og direkte målsætning, jamen det er jo selvfølgelig, vi vil gerne til OL, vi vil gerne have nogle medaljer til VM og EM. Og så er vi jo i gang med at udarbejde nu, hvordan kommer vi derhen? Så det er jo helt klart målet, at vi skal have nogle medaljer. Men vi ser meget frem mod OL og håber på, at vi kan få sat et par gode hold afsted til der.